Her kommer der en glad sommerhilsen fra en ny løsningsfokuseret praktiker. Jeg har simpelthen givet mig selv den gave at investere i 3-årig løfteuddannelse til mig selv, og jeg har nu været igennem det første år. Og hold da op, hvor har jeg lært mange ting. Nu har jeg fået en masse redskaber på den her uddannelse til at kigge på alle de ting, der rent faktisk virker. For vi har jo alle sammen en masse ressourcer og kompetencer og styrker. Som lærer og selvstændig underviser, så får jeg jo tit børn ind, som har haft et tungt skoleforløb. Her lover jeg for, at jeg har fået redskaber her på løfteuddannelsen til at kommunikere med dem, så de får øje på alt det, de rent faktisk godt kan. Og det giver dem jo bare en kæmpe skoleglæde. Jeg kan kun anbefale løfteuddannelsen. Jeg skal i hvert fald videre på mit andet og mit 3. år også, så jeg kan blive rigtig dygtig. Hej og rigtig god sommer.